Halløj, boys. Hej. Hej. Jeg har sådan noget Fairy Fist. Nej. Det gør vi da. Skal vi spille Blitz, eller er vi inde og spille Simpson, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det skal vi finde ud af, så. Jeg har bare set den stod på Blitz. Jamen, der står stadig på Blitz. Nu har jeg sat den over på Zero Build Battle Royale. Okay. Skal vi spille med bygge, eller hvad? Det kan vi godt. Jamen, det har jeg ellers sat den om, gider så. ikke. Så lad være med at sige, så skal vi derind. Det er ikke mig. Jeg skal lige have mit killer shot. Skal vi på. Du ser godt ud, Elias. Ja, vi er enige. Ej, gør du også Silas, det var ikke sådan, men. Silas, spiller du på PC, eller gør du? Ja, han spiller på Jeg spiller- PlayStation 4. Okay, jeg synes bare, der lige en PC op på hans skærm her. Ja, men det kræver, at du har en vis portion følge og sådan noget. Ej, det skal der ikke mere. Nå, okay. Det er faktisk ikke helt... altså, du kan vist egentlig godt streame. Jeg kan også streame på... ja, det kan jeg. Så skal du have noget udstyr også, noget webcam og noget, så ja. Det lægger lidt for mig lige nu. Nå. Hvor lander vi? Ved jeg Det ikke. bestemmer I. Lad os lande i Springfield Tower. Ja, ja. Oh my god, der er en der kom på fod ham der. Jeg fik ham. Der bliver jagt over 2 lige nu. Nej, jeg fik en af dem, der Hvad? du blev jagtet af. En P90. Tak for. Det var lidt... Har han lidt skud så meget her måske? Det har jeg så brug for, faktisk. Jeg synes, der er meget mindre skud. Jeg synes, det er rigtig svært, det her Simpsons noget. Fordi der er så lidt skud.
Nej, jeg tror det er fordi det er alle de her gamle våben, som man ikke kender. Jeg kender dem fint. Der er nogen, der rebooter. Silas han er dum, så har jeg ikke engang lagt mærke til. Silas, Hvad? hvor blev du lige? Her for ikke så lang tid siden. Husk at sige, når du dør. Ja. Ej, ja. Jeg rammer ikke så godt. Nej! Og det ser også sted. Hvad laver du? Jeg har ikke nogen skud. Så stik af for helvede. Nå, hvorfor den ikke? Der er din kugle og skyd og forsvandt. Ja, lad os så skyde ham derude der. Ja, nej, jeg mistede Ja. næsten alle skudene. Kugler væk. Kan du ikke bruge kugler, Elias? Hvad? Kan du ikke finde ud af at bruge kugler? Jo, dem har. Ja, Jo, det kan jeg godt. det kom væk derfra. Jeg vidste bare ikke, hvad du mente med skuldrene væk. Der var også liv dernede, alt muligt. Det har jeg ikke nok tid til. Jeg er lige ved at dø. Det er derfor, du skal have liv, min mand. Ja, okay. Der er pop noget shield, du har så. Ja, det er en god idé. Så var jeg kommet en anden sted hen. Så herude er reboot. Nej. Du når så langt. I have zero shots. Og der er folk herude, tag en bil lige der. Den sidder ikke. Jeg skal da forstå det her. Herovre, Elias. Ja. Tryk på B. Ja, tak. Hvad? Siger tryk på B. B, hvad mener du? Boost. Det er ikke gul. Det er ikke B. Jeg ved ikke, hvad det er så. Jeg ved ikke, hvad der er noget booster på tastaturet. Det er ligesom sprint. Elias, har du en gun, jeg må få? Jeg vil bare gå ud og finde en. Han har ingenting med nogle skud og noget i. Tag det ikke en gun der. Den har 20 skud, den der. Han har 30. Den jeg har. Sig der er burger han. Hvad gør de? Det giver liv. Nå, jeg kommer. Eller det kan jeg ikke nu.
Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Ja. Jeg kan ikke game. Jeg kan ikke pause det. Det tager ikke så lang tid, så bagefter så kommer jeg ud og spiser. Ja. Ja. Jeg skal ud og spise efter det her game. Okay. Hold op, jeg så godt. Ja, det gør du. Leger på det. Skal du med i? Det gør vi lille leger på det. Hej, Minishark. Skal det til mig? Ja. Ja. Der kommer en zipline her. Der kommer folk. Det er en bot. Tror jeg. Eller også så var der nogen, der fandt ud af, at der var folk her. Jeg så lige footsteps. Folk her. Du skylder mig. Det er en bot. Jeg ser mig ikke. Nå, der var en rigtig spiller der også. Hvad var det der, du stod der i? Hun står og kæmper i det runde der. Det var jeg ikke lige klar på. Der sælger Silas. Tak. Værsgo. Kommer en folk nu. Okay. Det var Ned Flanders. Mhm. Jo, det gør det. Ikke så meget. Jamen, så sætter man harddisk med sin computer. Eller også så rydder man op i den, man har. Nå, vi skal bare lade op et eller andet sted, Elias. Har du altså reboot card? Ja. Der går botter heroppe, siger det bare. Ja, men det er til det tårn der. Yep, og de er allerede gået på mig. Lige nemmere de der bare. Hvor? Oh my god, der var en hel trio efter mig der. Der var så rigtige spillere heroppe også. Jeg vil godt lade sig Silas. Der er 3 mænd, der skyder mig i ryggen. Ja, det er godt. Hils. Jeg skal nok. Videoen er færdig. Vi ses. Spiller I videre?